Og det første, jeg tænkte på, da jeg slog øjnene op, uden at vide, hvor jeg var, det var bare, nu skal jeg ud og have noget drik. Og jeg kigger ved siden af mig, der sidder sådan en ældre dame, ikke også, hvor hun siger, nå, det var en vild fest i går, var. Og så sagde jeg bare, jamen det tror jeg nok. For jeg kunne ikke huske den overhovedet. Det var fuldstændig blank. Og de første par gange synes jeg, det var lidt skræmmende, og ikke kunne huske noget som helst, men jeg ville ikke have at vide, hvad jeg havde lavet, fordi at jeg ville ikke tage ansvar for det. Og der kom den der fornægtelsesfase også, hvor jeg egentlig blev rigtig skræmt over, at selvom der kun var mig, så ville jeg ikke se i øjnene de ting, jeg havde gjort. Det med at ikke engang kunne være ærlig over for mig selv, så tænkte jeg, nu er jeg simpelthen langt ude. Så valgte jeg simpelthen at tage imod tilbuddet om døgnbehandling. Jeg var fuldstændig chokeret over, at jeg ikke bare kunne løbe om hjørner med folk og lyve over for dem og manipulere med dem længere. Nu skulle jeg bare op, uanset hvordan jeg havde det, uanset hvor lidt jeg havde sovet, så skulle jeg bare op og arbejde. Det lærte mig faktisk utrolig meget, at man har et ansvar, uanset hvordan du har det. Jeg synes bare, at de var hårde, jeg synes, de var ligeglade, jeg synes, de var kolde. Og jeg så senere fandt ud af, at det var den måde, de hjalp mig på. Alting det åbnede sig bare for mig, og jeg blev fyldt af glæde helt vildt. Jeg kan huske, at jeg fik et stort løg af min mormor. Jamen tak, og jeg var glad for, at hun gav mig det og sådan noget, men jeg havde aldrig kunne passe blomster. Men så stillede jeg den alligevel op i min vindueskammer, og jeg vandte den sådan hver dag. Og så lige pludselig begyndte den at springe ud. Og jeg blev helt vildt glad hver morgen, da jeg så den her blomst, der var sprunget ud. Og så slog det mig bare, at det var helt vildt. Jeg kunne ikke huske, hvornår jeg sidst havde glædet mig over, at den blomst den sprang ud, ikke? Og for det første glædede jeg mig over, at jeg overhovedet havde kunne vande den, så den blev passet. Men det der med, at jeg kunne glæde mig over det her, det var en helt vild følelse for mig. Fordi at der er aldrig noget, der har betydet noget for mig. Og at lige pludselig så betyder et løg, der springer ud, noget for mig. Det var en helt vild følelse. Og nu skal jeg ind på social- og sundhedsuddannelsen for at kunne tage assistentuddannelsen. Så det er også fedt at have mod på en uddannelse, det havde jeg aldrig troet, jeg skulle have igen. Så det er sådan hele min tankegang. Måde at leve på, der bare er fuldstændig vendt om.